Det er et klimasikringsprojekt, hvor vi forsøger at sikre et lille område af Frederiksberg, så vi ikke skal ned og grave den hovedledningskloakken op og udvide den. Man kan gå ned punktvis imellem de eksisterende ledninger og lave nogle regnvandsbassiner. Lige på det her projekt kan vi opsamle ca. 300 kubikmeter regnvand, og så laver vi 4 planteøer, hvor vi har træer, som ligesom er selvvandende ud fra det vand, der nu bliver samlet op. Kommunen behøver ikke komme ud og vande træerne løbende. Der skulle gerne opsamle sig nok vand til, at de her træer de kan holde sig vandet hen over sommeren. Det forsinker de her store skybrud, der nu kommer, så vi ikke overbelaster kloakkerne, og derved kan vi undgå at skulle øge volumet af kloakken unødvendigt. Det er et innovationsprojekt, eller innovationspartneraftale, som Arkil sammen med NIOS og Hydrosystems og Matle har lavet med Frederiksberg Kommune. Det giver virkelig store fordele, både for kommunen, fordi at entreprenøren er engageret i at gøre det bedre, men også for entreprenøren og dem, som er ude i marken og udfører det, fordi de får ligesom selv mulighed og lov til at komme med gode idéer, som de kan se bliver indført med det samme. Du får lov til at være med til at lave innovationen i det løbende.